Rhododendron satan, en såkaldt azalie, altså en løvfældende rhododendron. Den blomster fra slutningen af maj med skarlagenrøde blomster, er særdeles vinterhårfør, har en opret kompakt vækst og et smukt, smukt høstfarve, hvor løvet skifter faktisk nuancer fra grønt til bronzefarvet hen over året. Planten kan blive helt op til 180 cm høj på en 10 år på god jord. Der placeres i fuld sol, såvel som i halvskygge.